Velkommen til Diablo 3 som Sneaky Fish. Du må ikke sige mit undercover navn. Okay. Du ved det jo det. Grib! Jeg har også sådan en range ting, der er kraftedet. Ja, du. Det kan jeg godt lide. Vi skal redde dem her! Kill dem all! Du skal næste lige bare noget om. Okay. Hvad skal du, Arne? I have journeyed here to find the fallen star. Nu skal vi slå djævlen ihjel, Arne. It fell on the old cathedral. There was only one survivor, Leah. You should speak with her. Captain Rumford, more dead are coming. We can't open the gates until we drive them back. Han er. Jeg står bare og kigger. Nej, det er lige meget. Jeg har ondt, Arne. Og de der klamme nogen der. Run away! Vi kom ind i byen, Arne. Der er sgu da noget healing her. Haps og snaps sådan. Sådan. Hvorfor kan jeg ikke skifte om på... Hvad er det, du tænker på? Der. Hvorfor kan jeg ikke binde om på, hvad jeg bruger af abilities? Fordi jeg har det sådan i LoL også. Ja. Er det omvendt nemlig med at gå og sådan noget. Og angribe, så det er sådan lidt underligt, at man skal sidde og... med det omvendte. Jeg ved sgu ikke, hvorfor man ikke kan. Og skal vi ind på kronen her? Og ja. The Slaughtered Calf. De her, de forvandler sig. Det okay. Kan jeg ikke lide. Snak til hende, der er Lea. Så snakker vi med Lea og siger, hvad så til at trunde? Trunde? But it blasted my uncle Deckard Cain into the depths of the old cathedral. I tried to search for him, but the dead were the same. Came back here to rally the militia. Watch out! The wounded are turning! Nakker vi dem kraftedeme. Hey, jeg er melee og range. Jeg er OP. Quest. Hvad er der herinde? Skal vi derinde? Vi skal ind i Leas rum. Hey, det var ikke a nice place to visit. Oh yes. Der er sgu da ikke noget herinde. Hul, røvhul. Hvad er det, der er Leas? Jeg løber for dig. Okay. Arne, jeg kommer. Kan ikke fange mig? Hvor bliver du nu af? Du må ikke passe dig af fra mig, Arne. Jeg kan ikke lide det. Jeg er helt alene i monsterverdenen her. Ikke helt alene. Ja, jeg har også. Bare væk fra dig. Hvor fuck blev du af? Det er ikke for det. Hold den kæft. går vi herned? That sacrifice saved their people. I will honor it. Well, I have seen you fight. Strike at the... They're attacking the barricade! Oh nej, skyd dem, Anders! Gør alt, hvad vi kan! Men de bare står på lang afstand og bare fyrer dem af. Jeg fik et nyt item. Det gør jeg også. Yeah, armor! Yeah. Så nu er vi episke, Arne. Nu kan vi alt. Nu kan vi bare gå ned og slå djævlen ihjel. Yes. Det er sådan noget, vi kan nemlig. Checkpoint. Du hørte ikke noget. Hvad? Yeah! Level 2! pis, jeg har stadig ikke levelet lidt, mand. Ja, level 2 for helvede! Vi er episke nu. Kæft, der er mange, mand. Active skill unlocked the impale. Oh yes. Hvad helvede så det end er. Det skal jeg lige gå her. Hvad fanden er det? Impale. Ad. Hvad fanden er det, hun er vildt, jeg har? Det er en. Kan du se de der arme, der er der? Ja. Det er mig, der har gjort det. Det er sgu fragtøderne. Ad. Prøv at se dem her over, ikke også? Prøv at se her. Så bare sådan en arme. Den tager jeg i. Sådan lidt... Jeg er sådan lidt creepy, den her. Nu er jeg jo også en witch doctor. Sagde du en bitch, eller sagde du en witch? Begge dele. Kiste. Village journal. He's gone mad. Executing anyone his paranoid eye falls on. None of us are safe. Hernede har jeg været. Okay, super. Så løber vi videre.
Er der noget herovre? Ja. Attack! Ja, aftager, hvad sker der med? Er der noget? Er der nogen? Så skal ikke sådan noget. Altså, de der arme, de er så bekvime, synes jeg. Oh, en cloth tunic. Jeg skal lige se, den bedre end den, jeg har. Den har også arm og træ. Fuck den. Kæft, vi er gode, mand. I. Vi rydder da bare det pisse her. Op med armene! Smid jeres hænder i det vær! Woop, woop! Hey, jeg fandt en kist. Er det her, vi skal ned, eller hvad? Det ved jeg ikke. Er du lødnet? Nej, det er ikke hernede, vi skal. Jeg gik bare ned. Nå, okay, du er lødnet, okay. Tænk, hvor fanden blev du af? Vi tjekker det hele. Ja, hey, er det ikke sådan sang, der hedder Put the hands up, yeah, eller sådan noget? Og jeg kan ikke huske, hvem der har lavet den. Det er sådan noget teknologi, er det ikke? Er det ikke den der, put your hands up in the air, put your hands up in jo. The air. Så stikker lige lavet der, de lille sige. Ej, nu fået. Poison dart. Hvor er den her? Jeg har fået noget nyt. Jeg har fået noget, de skal prøves for helvede. Jeg har sgu ikke noget her. Jo, der er nogen der. Hoppe op her. Hvor er det, jeg smider med krukker? Hvor er det? Går du også smide med krukker? Ja. Se, prøv at kaste en. Det kan jeg ikke, jeg skal finde et monster. Fedt. Er der nogen herovre? Ja, prøv at se herne. Lol. Op med hænderne! Åh, level til mig. Ej, hvad sker der for det? Holds. Åh, det! Åh, det! Hoping that stranger hunting dog. Lol, der er edderkopper i. Det er de angriber. Lol. Perhaps he was right. Perhaps he can. Går du bare smide krukker? Hanging over my life. Jeg sad lige og læste om hvad han egentlig gjorde. Ja. The third jar with a cop spider that attacked nearby enemies before dying. Og så står der så hold shift to attack uden så han ikke går, så kan jeg bare kaste den random. Oh, nice. Åh! Åh! Åh, det er penge deres. Åh, død er jeg kommet! Jeg vil godt lide, hvis han tror ikke bare. Er det ikke en portal, der er? Ja, checkpoint. Ah, okay, det er bare checkpoints. Super. Men er det ikke noget, vi skal aktivere, eller hvad? Stakko. Ups, ups. Hvad gjorde du? Ah, det var bare sådan en. Man kunne bare TP til byen. Åh, oh, nej, det er jo igen. Hey, det er sådan en kælder nu. Ja, kommer efter. Kæft, der er mange, mand. Ja, rullet, rullet os her. Jeg sagde det. All clear. Jeg har fået noget nyt. Oh, jeg har fået en køl. Hvad fanden er det der? Jeg skulle ikke have slevet på den der. Hvad? Skal jeg jo sælge det? Ja, så tager jeg den. Ja, ja. Gør det bare. Smid krukker! Jeg føler lidt, at vi prøver at give sådan lidt ungefarver. Ej, jeg tror bare, at vi kommer lidt op i levels, så... Bare vent, at når jeg kommer lidt ud på den her account her, eller noget. Ja. Så skal du bare se, så er krungen, der ryger her.
sker der ting og sager. I krogen, der er farlig. Det er krogen. Ah! Det gør ikke noget. Spider-gen her. Hvor fanden er det, vi skal hen? Vi skal tilbage. Ah. Hvad er snak med kaptajn Rumford? Could you talk some sense into Leah? She won't give up on the idea. Nor should she. I will help her find him. Oh. Level 4. Continue, man. Skal vi lige se her. Fuck, hvor vildt. De her items, jeg har her, det er fra min anden account. Ja, ja, men det er sådan noget, man kan destashe den. Place trap that slows enemies. Accept, man. Tell me there's somewhat... What? Anders, prøv at se her. Come, let us search for your uncle. We'll need to open the cathedral first. The guards locked it up before they were ambushed. Rumford told me they fought their way back to Adria's hut. Yeah. Jeg tror, vi skal tilbage her. Yeah. The old ruins. Here, let me open the gate. Jeg burde det mother, bare råbe. Hvor lang tid holder lige? I holdt dig op. Indtil de dør. Åh, oh, det er traps. Det er traps, det her. Nice. Jeg har de her hunde indtil de dør. Åh, oh, cool. Eller, nej, det har jeg. Eller jo, det havde det jo. Hey, se. Hidden celler. Der vil jeg nu. Så hopper vi der og kigger. People said she was a witch, but oh. I never believed it. Hy væk, Krukker! Here's the gate that came to me last night. I suspected what was lurking within his troubled heart. Go to the cathedral. Go to the cathedral. Regardless, wherever he's headed, hell will surely follow in his way. Oh, shadows close in on Tristram once again. But like Aiden, I'll be gone before they fall. Master of the Corbin. Der. Jeg skal lige se her, 2 sekunder. På med den der... Oh, den hedder den 4. Den hedder også 3. Prøver vi lige den her bue her. Vent på mig! Hvad er det? Næ. Nå. Jeg er Krukke Master. Krukke Master. Level 100. Se, Krukken har den. Krukken har den. Der flyver bare krukker overalt. Det var den der lyd, man kan høre. Den der lyd, der man hele tiden får. Tror vi skal ind helst. Tror du ikke? Jeg kan komme til mig. Vi skal ind i kirken. Ja, jeg stiger afsted. Ups. Cathedral level. Vi skulle hernede. No shit, Sherlock. Det vidste jeg ikke. Jeg sad bare klikket. So this is where the stuff fell. Åh, vi skal ned og finde ham der... Tjenten der, der er faldet et eller andet sted her. Ja, det er det. Skal der falde dine krukker, mand? Gem nogen til mig, for helvede! Skal du have krukker? Deep dem for helvede! Han ændrer sig om der! Hey, der er det sjovle der! Hvis de dør, så eksploderer de. Whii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 
Tak, ja. Skeletter overalt. Aktiver kukket. Jeg har bygget dig bare lige. Åh, oh, fuck, der er mange mand i vinkel. Holy shit, der er mange.
Bare rolig. Hvem har det? Fuck, nej, mand, der er mange. Åh, men får en sådan lidt ondt i hovedet af de der krukker der. Og der synes jeg lidt, det er sådan en dejlig lyd. Holy shit, det er sådan en lyd, mand. Der er også lidt liv herovre. Haps, så er den der. Jeg har fået nogle bitterne. Hvad har du fået? Ildflagermuse. Firebats. Efter ham her. Hvad her? For helvede der. Skal du kunne alt muligt... Alt muligt tricks, man. Jeg render bare rundt med en fucking lue. Altså, nu siger jeg, nu går jeg efter de bedste klasses. Altså, Demon Hunter, hvad lyder det som om? Dæmonjæger. Det lyder som sådan en fesen klasse, ikke? Så tænkte jeg lige her. Sådan en fesen klasse. Så tænkte jeg lige, Witch Doctor, guys. Det må jo være noget med magi. Dun dun dun! Hvad har du fundet? Ikke noget. Intet? Overhovedet? Jeg har bare krukker. Jeg kan godt se, du kan smidt dem alle vejen, der var edderkål. Anders, vi skal slå den her ihjel! Det er jamen, jeg skal lige være med jo. Der skal lide. Ja! Hvad fik vi? Kom, men hvad fanden var det? Vi fik en hel masse. Ja, jamen, hvad fanden var det? Some devious little goblins have been robbing our merchants. Så var der lige en new lore. When pursued, they simply open portals and disappear with the most aggravating... Jeg kan godt lide, at du selv sidder og laver lyde på den. Hasn't it been that the goblins serve a great demon lord... Hvor skal vi hen? ...greed. And furthermore, that their portals lead to greed's domain. Vi slagter bare monster lige nu. A ludicrous notion, truly. Så er der bare flagermus all over, mand. Da, fuck, mand. Some foul new disease has taken hold in this land, and the carrion bats are near the heart of it. Returning to Tristram, I have seen their numbers surge. The evil forces that linger here give them strength. Jeg holder mig også. Bare okay, jeg tager dem her fra den her side. Oh shit. What the fuck? Kan du hjælpe? Jeg holder den, der skriver mig. Det er to mange. Der er det sjovt, dem her. Der er simpelthen nogen der. Og bare... Pong! Klar, vi skulle da rimelig godt det her, synes jeg. Au, det er ham. Bukker. Jeg har altså ikke nok, mane. Hvad fanden var det nye record? Iba di ba di ba. Jeg aner ikke, hvad vi skal gøre. Gør heller ikke. Der er en pude. Er den bedre end den, jeg har? Superior. Ej, det er den nok. Så skal vi da have den. Nu kommer jeg lidt. Kommer jeg ned til dig. Bare, jeg har en krukker. The master of the krukker. Jeg kan... En med en, alt og alle. One hit of the demons. Spam, okay. Take it. Hvor ser jeg? Oh my god, der faldt noget ned fra loftet. Don't say.
Okay, du er ikke den her vej. Hvor fanden skal vi hen? Hey, der er noget. Det kan jeg bruge. Jeg tror, vi skal den her vej. Oh, der er et rum herinde. Har vi da ikke været den? Jeg hørte lidt, vi har været her før. Der var ikke en skid. Er det en kist? Hvad penge i? Oh, jeg tror, vi skal den her vej, Anne. Vent på mig! Hvordan er du henne? Der er du. I'm behind you. Jeg skal lige have mine krukker med. De er lidt tunge. Hvor er du, Anders? Right here! Prøv at se her. For fanden, hvis du bare var løbet ind, inden du døde. Okay, vi skal opad. Okay, vi tager den opad her. Hvis du trykker tab, så kan du se kortet nemlig. Der har vi, opad har vi ikke været. Jamen, jeg kan også se kortet på skærmen. Der har vi. Jeg kan ikke være den her vej. Nej. Haps. Jeg kan have udgang. Så er der den der. Wow, ingenting. My name is Lakdanan, and I am cursed. Once the captain of King the Oryx army, I live to honor my land and my king. No man has a greater love for his king than he had for mine. Then have I? Oh, oh. As I drove my feet through his dark and corrupted heart. Har du fundet vejen? Ye, I know the way. El Diablo. Leave. På mig! Hey! Nå! Jeg har min krukker. Jeg har min krukker, jeg er ligeglad. Hey, se, det er den her vej, som blinker. Oh, oh, hej, hej. Go, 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 go. Vi skal videre ned. Event what? The collapse hallway remain time for you will. Åh, det er fordi vi skal derhen på samme tid. Ah, okay. Fordi det er cut scene. Ah, det er der hvor er det ham der falder ned eller er det? Det er ikke ham. Nej, det er en anden, ikke? Hvor kommer der sådan et skelet ting til? Som er lige epic. Og så døde han. Boom. Angrib med krukkerne! Kan vi komme ned her? Oh yes. Godt lige, du hele tiden stiger. Ja. Oh, der er en boss her, man. Kom på mig. Meget rolig. Brugerne skal nok tage ham. Nej, der er en level 6 for helvede. Der var en crossbow der. Hvad fanden var det? Den skal vi have. Havde jeg hjælp på? Havde jeg andet her? Skal jeg se. Jeg har fået hjælp på. Thank you, but why did you risk yourself for me? Leah asked for my aid. She will be relieved to see you again. Nu skal vi ned i den mørke afgrund, Arne. Jeg prøver at brænde ham lige så væk. Det virkede ikke. Jeg tror bare, jeg går. Og vi skal follow ham, skal vi ikke? Arne, vi skal herover. Jeg står lige og skød. Ja, det kan jeg godt se. Ja, det kan jeg godt se. Der er en kist. Jamen, ja. I promised Leah that I would save her uncle, Deckard Cain. Cutscene! When I found him, he was facing the Skeleton King.
Hvad laver du? Strækker ud. Ah, okay. Det er også vigtigt. Korrekt. Men jeg vil sige tak, fordi I kiggede med. Mit navn er Denny Gamer 65. Og tak til Sneaky Fish. Vi ses i næste. Hej hej.